Der var engang en mand fra Helsingør. I året 1890 tog han til København og åbnede en fotografforretning. Hans navn var Peter Lars Petersen. Men da der var to andre fotografer i byen, som også hed Petersen, tog han i 1901 navneforandring til Peter Elfeldt. På det gamle Halmtorv var man ved at bygge Københavns nye rådhus, og i en lille træbygning på pladsen foran viste kunstmaleren Wilhelm Pacht for første gang i Danmark levende billeder ved en rigtig biografforestilling, hvor folk i fællesskab sad ned og så film på et stort hvidt lærred. Det var den 7. juni 1896. Fotografen Peter L., som han blev kaldt, var fremsynet og fik snart anskaffet sig et apparat, som kunne optage film. Og da en kolonibestyrer fra Grønland holdt juleferie i Danmark i 1896, fik Elfeldt ham til en snevejrsdag at arrangere en slædetur med hunde i Københavns Fælledpark. Her blev kameraet stillet op, og Peter L. drejede med håndsvinget den første danske filmstrimmel. Det har formentlig været en januardag i 1897. Filmen fik titlen Kørsel med grønlandske hunde. Kameraet kunne kun optage et minut ad gangen, så samme længde fik hele filmen. Peter L. var nu også filmfotograf og instruktør. Han fik senere en fingernem snedker og mekaniker i Nellerød, Jens Poul Andersen, til at bygge et flot mahognikamera, som kunne optage 2-3 minutters film ad gangen. Peter L. kunne nu med rette også kalde sig Danmarks første egentlige filmproducent. Hans produktioner med reportagefilmen fra København, for eksempel Brandvæsenet rykker ud, fik rosende omtaler i aviserne. Brydekampe var på mode omkring slutningen af 1800-tallet og århundredeskiftet. I Danmark var Bech Olsen det helt store navn. Og en kamp med ham og Poul Pons blev naturligvis også filmet af Peter L. Bech Olsen til højre. Ved kong Christian 9.'s hof havde man bemærket sig den unge fotograf Peter L. og anvendte ham ofte, når der skulle fotograferes på de kongelige slotte. En efterårsdag i 1899 blev han bedt om at møde op på Bernstorff Slot til en fotografering af de kongelige på slottets trappe. Lidt for sjov og i smug medbragte han sit filmkamera og drejede løs på kongefamilien. Det blev til filmen De Kongelige skal fotograferes og til en enorm publikumssucces, hvor flere kopier blev slidt op, før københavnerne havde fået set sig med det. Blandt de medvirkende er kong Christian den 9., den russiske kejser Nikolaj den 2., kejserinde Dagmar, dronning Alexandra, prinsesse Marie og prins Valdemar med sine to børn. Peter L. blev kongelig hoffotograf, tog sin officielle navneforandring til Peter Elfeldt og fik egen bevilling til at vise film.
Peter Elfelt havde sans for kvindelig ynde og optog flere gange film fra det nye udflugtssted for københavnere med badelivet på fluepapiret ved Charlottenlund. Ret så vovede scener omkring år 1900.